Ümit, der tager bolden til Alex da Silva. Professionelt frispark af tyrkernes anfører Ümit, som vi på taktikmødet analyserede sig frem til, at det var det svage punkt hos tyrkerne. Ümit går på brokken af Kantia Kesman. Alex da Silva over mod Kenneth Møller Petersen. De indlæg, der kommer med et stort mål. Et godt spillet af Alex da Silva til Søren Petersen op til Alex da Silva. Og afviste det lige smukt i hvert fald. Alex da Silva, han får hjælp af Søren Petersen udenom. Han vil selv, det går også ganske fint det der. Godt lavet det af Alex da Silva. Og så bliver det lige en tand for meget. Marco Aurelio kontra. Ja, det er Ümit. God tackling der af Alex da Silva. Per står ude i kanten af feltet. Tunçai råber på den som skidbold, og måske en kontramulighed nu til Randers Alex da Silva. Vi skal lige have nogle folk med frem. Jesper Christiansen, som er helt til Alex da Silva. Ümit får tacklet. Her ser vi lige Ümits tackling igen. Der skulle lige være lidt hurtigere på fødderne Randers, når de får de her kontramuligheder. Ja. Det er et vældigt pres på skuldrene. Det er en klub med 25 millioner fans. Og de garanteret ikke være tilfreds, hvis det her hold bliver stormløbet de første kvarter. Første halvleg, det håndterede Randers ikke særlig godt. Jeg finder bare til, de kom faktisk til et par store chancer, men Randers... De spiller simpelthen rundt om Randers FC-spillerne. Med bolden op på Jesper Christiansen, så det er Alex da Silva. Jeg synes, han bliver skubbet i ryggen, og også super godt sted. Frispark på et rigtig godt sted der for Randers. Det er Tunçai, der skubber i ryggen. Og så er Lars Olsen også kommet op fra bænken her. Klodset frispark, synes jeg nok. Ja, den ligger til Kenneth Møller Petersen, den her, som har været... Bunden Randers, ellers så kan det her gå galt. Smart lavet af Alex da Silva, så skal han have frispark. Advarsel til Ümit her, mens vi lige... Den ligger rodet til Kasper Hansen. Tøfting. Det er godt af da Silva. Skal stikke ned af højrekanten her. Og så på den nærmeste støjper. Det er en rigtig god aflevering, den der. Rigtig god endda. Som Kenneth Møller Petersen. Undskyld, Carsten Johansen er det åbenbart. Bedste detalje, Alex da Silva her, nummer 7. Prøv at se den her aflevering, der kommer her. Fantastisk.